Dejligt at få lov til at få mulighed til at tale lidt om Let. Som de fleste af jer selvfølgelig kender på en eller anden måde, fordi han er jo meget kendt i Danmark. Og det er selvfølgelig også rart nogle gange at skrive en bog om en, der er kendt, fordi på den måde så skaber det lidt opmærksomhed, i stedet for at du tager et emne, som ingen kender, og så skriver om det, så får du meget foræret ved at skrive om Let. Den hedder Den gavmilde digter, og min tilgang til at skrive om Jørgen Leth er filosofisk. Det vil sige, det er ikke et litterært studie, det er heller ikke et studie, der for alvor går ind i hans kunst, selvom jeg forsøger at lave nogle paralleller med blandt andet Warhol og popkunsten, og trække nogle tråde i hans virke frem. Men det primære, man kan sige, det filosofiske, hvordan vi måske kan lære noget af ham, den måde han ser på verden, på hans tilgang til livet mere generelt. Og det er også det, der ligger i titlen Den gavmilde digter. Det er ikke fordi, at Jørgen Leth er en eller anden filantrop, som giver mange penge. Jeg ved ikke, man har mange penge. Han har nok fået mange efter sin første selvbiografi, det uperfekte mennesker. Der begyndte han jo for alvor at blive kendt. Men det gavmilde er mere den måde, han erkender på. Det er hans erkendelser, som jeg er interesseret i. Hans sanselige tilgang til livet. Og så er det han rækker videre. Og der rækker han det videre på en måde, som er interessant for mig at se sådan rent filosofisk, fordi han gør det uden at pakke det ind i holdninger, eller meninger, eller normer, moralisme, etc. Og det er det, de fleste af os gør. Når vi ser noget, så ser vi gerne verden gennem en eller anden form for filter med vores holdninger. Vi har meninger om det ene og det andet. Vi håber, at vores meninger er gode, og det er noget, der måske kan give lidt status, lidt prestige blandt andre mennesker, etc. Men Leth, han er mere nøgtern i den forstand. Han beskriver, observerer det, der er, og rækker det videre. Og så kan vi andre så se, om der er nogle spændende erkendelser i det, noget vi kan bruge til noget, men han er ikke sådan en, der fælder domme. Jeg vil læse et par citater fra bogen, mest hvad han siger, ikke så meget hvad jeg selv siger om ham, lige for at understøtte det her, for det handler meget for Leth om det at se, og se med friske øjne. Han har også selv skrevet det flere gange, og hvis man er belæst i Leth, så kan man se, at det er mange af de samme ting, der går igen. Det er jo også for så vidt nogle af de samme historier, han fortæller igen og igen. Men der er altid små nuancer, små forskelle. Og det er jo interessant også, man kan se, at ens erindringer er altid dynamiske. De ændrer sig også en lille smule. Det er ikke sådan et statisk. Og det hænger igen sammen med hans tilgang, at verden rent faktisk er foranderlig. Og derfor er det netop interessant for ham at prøve at beskrive den, prøve at forstå den osv. Men et par citater, der kan understøtte lidt det med ikke at dømme. Der er et her, hvor han siger, cykelsporten er som livet, siger Leth. Det er ikke en venlig humanistisk sport. Den er hård og krævende, den er konflikter, og den har masser af drama. Jeg vil gerne være cykelsportens Hemingway. Jeg må tilføje, uden sammenligning. Men hans måde at studere liv og død på, for eksempel hans bog om tyrefægtning, Death in the Afternoon, har altid været en inspiration for mig. Sagligheden, nøgternheden er det afgørende. At se tingene uden fordomme. Nogle af jer kender måske Hemingway, og har læst denne bog, hvor han skriver om tyrefægtning i Spanien, og selv på det tidspunkt, nu er det jo ikke særlig populært tyrefægtning, men selv dengang, hvor Hemingway skrev bogen, var det heller ikke så populært. Der er mange, der så det som en ret voldelig sport, måske også diskutere, hvorvidt det var en sport, med de her tyre, der bliver slagtet til skue for en masse mennesker. Men han prøver så at beskrive lidt om teknikkerne bag, og hvor fascinerende det kan være. Og det er jo mange det samme blik, som Leth har taget med ind, når han for eksempel beskriver Tour de France og cykelløb, som de fleste af jer måske kender ham fra. Men for så vidt i alt, hvad han gør. Altså, der er ikke nogen stor forskel på kommentatoren Jørgen Leth og digteren og kunstneren Jørgen Leth. Stort set det samme, han gør hver gang. Den samme tilgang, han har til. Når han går til Tour de France, så går han til Tour de France med friske øjne. Han er ikke journalist i den forstand, at han læser op på rytternes dagsform og forbereder sig osv. Nej, han træder ind nærmest sådan nøgen for at være blottet med sine erkendelser og sige, okay, hvad sker der så? Og på den måde, så bliver det live, det han laver. Og det er det samme, når han digter. Selvom det er den samme solnedgang, det er den samme kaffekop, det er den samme hatianske nøgne krop, der sveder og så videre, han skriver om, så er det alligevel forskelligt. Det er som om, han ser det med sådan en barnlig umiddelbarhed hver eneste gang. Og et af de ting, der er vigtige i det her citat for mig, det er at se tingene uden fordomme. Det vil sige den der friskhed. For igen, det rører tilbage til det normalt, når vi ser verden, prøver at forstå verden. Så har vi de her filter og holdninger, meninger. Vi har en mening om, sådan skal det ikke være, en holdning om, sådan skal det være, etc.
Og hvis der er noget, filosofer ikke har, så er det meninger og holdninger. Og derfor er han jo interessant. Fordi at han netop ikke har det. Men det er mere erkendelse, hvilke erfaringer han så rækker videre. Og så er der nogle af os, der synes, de kan være interessante, og andre, der måske ikke synes, de kan være så interessante. Det, hvor han har været, hvad kan man sige, nyskabende i sin tidlige år, er jo netop det med at prøve også at hive det banale ind. Ofte taler man om, at du bilder sig ind, at kunstnerne er en eller anden, der har oplevet noget ekstraordinært. Og fordi vi har oplevet noget ekstraordinært, vi har været stofmisbrug eller stresset, eller været på selvmordsrand osv., så bliver vi kunstnere. Men for let og for mange andre heldigvis også, så er det ikke så det, du gør ved stoffet. Og det let gør ved sit stof, det er egentlig bare at prøve at række det videre igen. Prøve at se, hvad det er, folde det ud, uden at dømme. Og der er det ret banalt, det han gør. Og det tror jeg, de fleste, hvis jeg har læst nogle af hans digte osv., så handler det om en udsigt. Det virker nærmest som om, han tager en måned ud af sin kalender for at skrive digte. Det har han jo også sagt, at han nogle gange gør. Så siger han, nu har jeg sat mig for at skrive et digt. Så går jeg op et eller andet sted og kigger ud af vinduet, og så skriver jeg, hvad der sker. Og det er det. Så indrammer han tingene. Et andet citat, som kan understøtte noget af det, jeg også siger her, det er Let, der siger, det er på forhånd klart, at jeg ikke vil vide, hvor teksten fører hen. Det vil sige, ingenting er klart. Han Let har meget med, jeg ved ingenting. Den der umiddelbarhed, når han går til ting. Det er igen det der med fordomme og holdninger, han prøver at skubbe til side. Han fortsætter, jeg skriver en sætning, jeg har hørt, måske i fjernsynet for et øjeblik siden. Jeg kan bruge ord og sætninger, der byder sig til. Alt kan være materiale. Så ser jeg, hvad der sker. Det er nøglesætningen, at se, hvad der sker. Der handler det endelig om at være fuldstændig til stede i nuet, øjeblikket. Selvom han bruger selv tit det der, han taler om øjeblikkets sandhed, eller sandhedens øjeblik. Det mest klare billede, han bruger det er, når han beskriver Tour de France, og han taler om de der ryttere, der skal ud på en enkelt start. Den enkelte mand mod uret. Der er det sandhedens team. Så ved de virkelig, hvad det er, fordi så kan Contador ikke ligge bag sine stærke hjælperyttere. De kan ikke vinde på taktisk snille osv. Der er det hver eneste mand på vejen, om det regner, det sner måske ikke i Frankrig, men andre løb, hvis det er Danmark rundt, der bliver holdt en anden måned end lige nu, og så videre. Men det er sandhedens time, der får vi meldt ud, hvad vi ved, og hvad vi kan lære at vide, når noget sker. Et andet sted siger han, jeg prøver at forstå, men jeg behøver ikke at forstå. Det er nok at være der. Det er nok at være til stede, være et vidne, observere. Og endelig det samme han gør, når han tager til Tour de France, ser hvad det er. Han er til stede, han observerer. Og for mig var det et nyt bekendtskab, da jeg, kan man sige, som så mange andre, også kvæg min familie, min far og gammel cykelrytter, blev interesseret i cykelsporten. Og der sad jeg også der i sofaen og så TV2 skulle til at dække Tour de France. Men der skete noget. Det var en anden form at speake på, end jeg var vant til, når vi taler om sportsjournalistik. Hvad havde været en 14-15 år dengang i slutningen af 80'erne. Men jeg blev fanget, fordi han så ting, som jeg ikke så på de etapper. Han så træerne, der stod i grøn. Han så, hvordan musklerne nærmest var svulstige og saftige, når de sad og trådte i pedalerne. Han fortalte mig også, at man kunne sidde forskelligt på cyklen. Og han fortalte også, at det handlede ikke bare om at vinde. Der var sket meget på en etape. Der var drama og loyalitet mellem kammeraterne på et team osv. På den måde kunne han minde lidt om Camus, som også er berømt for at have sagt, at det eneste han ved om moral, det har han lært for sportens verden. Og der er også noget her, vi kan lære om, hvordan man måske om loyalitet og tillid og hierarki og så videre i cykelsportens verden, som han beskrev. Og så derfra, så begyndte jeg ligesom sådan at snuse lidt op på hvad han lavede. Fandt nogle af hans digte, så nogle af hans film. Han har lavet en masse forskellige i film. Eksperimenterende film, dokumentarfilm, men som igen handler om det umiddelbare. Hvad er det, et menneske kan? Et menneske kan hoppe, et menneske kan klappe. Vi har Torben Ulrik, der står og spiller tennis op ad en mur. Han kan gøre det meget. Det er fascinerende, hvor dygtige nogen kan være til nogle specielle ting. Og det er typisk det, der fascinerer lidt. Det er folk, som ligesom har fundet deres métier. Det er det, de kan. Og de gør det, de kan, og de gør det godt, og de gør sig umage. Og så kan han selvfølgelig også godt lide det dristige og det modige. Det ligger selvfølgelig også i kunsten, det er, vil sige, prøve at afsøge nogle grænser. Det er også det, han kan lide, når han kommenterer cykelsport, men så vidt også, når han er digter, altså han bryder lidt med den symbolisme, som er til stede, og prøver konkret at se, hvad er det, der sker,
Lad os ikke prøve at tolke det i en eller anden retning. Lige nu, så er der en solnedgang. Der sker en changering med lys, og nu bliver det lidt mere rødt, og nu går det ned, og så er det det. Her er en hånd, jeg kigger på min hånd, ser blodårene, når de bliver lidt ældre, og så taler han om, at han kan se sine leverpletter på hånden, men det er stadig det samme, han skriver. Sin hånd, han sidder der og kigger på. Papiret, der er blankt, som gør ham skræmmende, så skriver han et ord, så går det nok. Og på den måde ligesom hjælper sig selv lidt i gang. Og det er det, han laver, men der er ikke sådan, hvis man sammenligner med ham en anden stor dansk digter, Søren Ulrik Thomsen, som også er en fantastisk digter, men hans stil er anderledes. Det er sådan mere, hvad kan man sige, mere svulstigt. Han er også han er også, og har udtalt til, at han er en religiøs digter. På den måde kan nogle gange blive lidt storladende. Jørgen Leth er egentlig meget let at forstå. Der er ikke noget sådan svært i det han skriver, fordi det handler om erkendelse, og meget sjældent bruger han egentlig også metaforer eller et billedsprog. Det er det, der sker, og så videre. En anden ting, som kan være interessant, uden at gøre det for filosofisk, er det med det metafysiske. Metafysik er typisk sådan en betegnelse, sådan, du kan sige, før det fysiske, der handler lidt om, hvordan vi ser verdens fundament. Er verden givet, eller den ikke givet? Er verden stabil, er den ordnet, eller er den ikke stabil? Er den uordnet, forandrer den sig, osv. Der er Leth, han tilhører helt klart den skole, at verden er foranderlig. Den er ikke givet. Han skaber en midlertidig orden. Det er også det, man kan se næsten, hvor at hans digter er en form for mellemtider. Han er så meget en processuel digter. Det vil sige, at der er aldrig noget sådan et slutprodukt, et resultat, men der er nogle mellemtider, hvor han ligesom stopper op og siger, det er så det. Sådan er det nu. Det er også en typisk Jørgen Leth-sætning. Sådan er det nu. Eller, hvad ved jeg, noget af den retning, så vi kan finde et her, hvor han har nogle af sine slutsætninger. Her. Måder han slutter sin digte på, for eksempel, det er nok begyndelsen på noget nyt. Det vil sige, det er jo ikke en konklusion. Det er mere sådan en åben slutning. Umberto Eco taler også om det åbne værks poetik, ved at der ikke er nogen mening med det. Han fælder ikke en dom. Han siger, det går videre. Det er den der mellemtid. Nu har jeg været til stede i et stykke tid og prøvet at beskrive, hvad der sker. Og så driver det lidt videre. En anden en, det er nok ny blank side. Og så slutter af med den blanke side, i stedet for at slutte af med et punktum, for eksempel. Han går en tur, står der et andet sted. Han står et øjeblik og kigger ud i luften, så sætter han sig igen. Det kan selvfølgelig være utilfredsstillende at læse det, og se, at han kigger ud i luften, og sætter han sig igen. Så, det var det, han lavede, det var det, der skete. PT var det hans liv lige nu og her, det var det, han gjorde. Så kan folk tolke, hvis de vil, prøve at inputte lidt mening i, hvorfor han sætter sig, var det fordi han var træt osv. Men det er ikke let-trollet. Han går ikke ind og tolker, han går ikke ind og dømmer. Han har ikke meninger om det ene og det andet. Det er meget sjældent, han egentlig også udtaler sig med meninger og holdninger til noget, hvad der sker i Danmark for eksempel, generelt. Det man kan sige er, hvis man deler det lidt op, så kan man sige, at der er sådan en tænkning-del. Det er sådan den typiske, som vi opererer med meget i Vesten. Vi som befinder os i den rationelle, fornuftige, tænksomme verden. Nogle må også sige, ligesom man lever for nakken og op efter. Og her, når vi tænker, så handler det gerne om at fælde domme, holdninger, gå tilbage i fortiden, op i fremtiden, håb, fortrøstninger, fortrydelser osv. Frem og tilbage op i tankerne her. Det Leth gør, det er mere, han er sådan mere nede i sanserne og følelserne. Han beskriver sin krop, hvad den gør, hvad den reagerer. Han beskriver også tit, at han keder sig. Men tit dvæler han bare ved kedsomheden. Og det er det, at livet lige nu en gang imellem er kedeligt. Og det er det. Ikke at, så skal det lede op til et eller andet, og det er godt for en lejende egenskab, eller et eller andet. Han begynder ikke den der moraliserende at sige, at det er godt for os at kede os en gang, men hvorfor skal vi have så travlt osv. Det er bare en konstatering af, at han keder sig. En af hans film, Det lejende menneske, der siger han på et tidspunkt, jeg er klar nu. Jeg flytter lige rundt på et par ting, og lader som om, at alt er muligt. Intet er muligt. Det er den sidste ting, jeg vil nævne her fra bogen, hvor jeg lige læser op, men netop det der med, at intet er muligt, alt er muligt, det understreger den der form for metafysiske tilgang, han har. Leth vil ikke selv kalde sig metafysiker, men han vil være enig med mig i den forstand, at verden er foranderlig, og vi skal prøve at begribe nu, fordi det ændrer sig hele tiden. Det er også derfor, det kan være interessant at beskrive de samme ting igen og igen. Der er også nogle steder i bogen, hvor jeg nævner nogle eksempler på, at han ligger og roder rundt på et lagen og mærker sandet, så skriver han nøjagtigt det samme digt 20 år senere.
Men der er en lille forandring, der leder han mere efter sig selv. Det ligger som om 20 år før, der vidste han godt, hvem han selv var. Han ligesom kunne registrere sin sanselighed ved hjælp af sandet, der rørte hans krop. Hvor senere, der stiller han sig lidt mere undrende over for det. Men det er den samme ting. Og nogle gange, når man sidder og læser dem, så kigger man, jamen, er det bare det samme? Er det sådan en copy-paste? Er man bare doven? Nej. Han skriver rent faktisk noget nyt, men det er den samme mand, der kigger og ser, men ser små nuancer, små forskelle. Og sådan er vores liv jo. Det er stort set de samme ting, vi laver hver morgen. Vi står op, så skal vi lige på toilettet og tisse, så går vi ind og spiser morgenmad, og nogle gange spiser vi ikke morgenmad eller drikker kaffen først, nogle gange går vi i bad før, og så videre. Det er stort set det samme trummerum, vi går igennem med den samme rytme, den samme rutiner. Det, hvor der kan være interessant, sådan rent filosofisk selvfølgelig også digterisk, det er, når man så skærper sit blik og prøver at have blik for de små forskelle, som hver dag nu engang rummer. Og det har han et godt blik for. Netop det der med at se, at han ligesom er live til stede, lidt ligesom kommentatoren, når han speaker. Hvis man placerer ham sådan mere filosofisk, så er han også sådan en tradition med det, der så mange, der har i vores tid, sådan den postmoderne tid, eller hvad folk ynder at kalde den, fra Nietzsche, den tyske filosof Friedrich Nietzsche, som tog for Dostojevskij, eller havde han ikke læst det for Dostojevskij, men Gud er død. Pointen er her, at der kan være noget meget frigørende i, at der ikke er en eller anden instans, som fortæller os, eller skaber en orden, etablerer et eller andet stabilt. Sådan skal det være. Og det var den garant, en Gud kunne have, fordi så vidste man ligesom, at der var noget, der var mere værdifuldt end noget andet. I og med, at den instans bliver taget væk, så kræver det lidt, at vi mennesker selv skal til at skabe, selv producere værdier, selv tillægge noget, som er interessant. Og der er det igen interessant, at indirekte taler, eller direkte taler lidt jo ikke om værdier. Men det er jo klart, at siden han hæfter sig ved noget, og siden han rækker nogle erkendelser videre, nogle erfaringer videre, så må han jo i og for sig se disse som værende ret værdifulde. Og der hæfter han så ofte ved, hvordan kroppen fungerer. Både i hans film, det perfekte det menneske, men også i mange af hans digte med musklerne, der bevæger sig, scenerne osv. Det er, at mennesket kan nogle ting. Og der har han det meget, den der barnagtige undre, men også en glæde. Simpelthen en glæde over at være i live. Og det er jo typisk sådan en barnagtig ting. Hvis man ser børn, så vil man ofte se, at de er glade. Og det er som om, at når vi bliver lidt ældre, så glemmer vi, at det er meget fedt bare at være i live. Og det virker som om, man har den glæde bare ved at være i live, være til stede her, kunne observere det, der sker, men også acceptere, at det er det. Selvom man godt kan lide drama og så videre, så kan man jo også godt vende det om, hvis man er negativ og har en lidt kedelig holdning, for eksempel til cykelsport, så er det jo også bare en sportsgren med nogen, der sætter sig op på en cykel og kører op og ned ad bakke. Selvom man prøver at bilde os ind, at det er ikke det, de gør meget mere. Men så kan man jo kigge på hver form for sport. Det er også 11 gange 11 spillere, der løber rundt efter en bold, en golfspiller, der slår en bold i røven, så går de et par kilometer, så gør de det en gang til og så videre. Men hvis man ikke har blik for, hvad det er, som nogen har, så kan de måske se, at der er et eller andet i det. Og så nogle gange så presser de den lidt. Det kan de selvfølgelig også godt lide, for han ser jo selvfølgelig cykelsporten for eksempel også som sådan et billede på livet, det der sker her. Og det er selvfølgelig også interessant, hvis man så taler om doping og det at skulle præstere og så videre, og så se på samfundet for eksempel, hvordan vi stresser og skal præstere hele tiden, og har sådan nærmest sådan en vækstkultur, hvor simpelthen aldrig må slappe af og dvæle ved noget. Der er det jo rart at læse lidt, som også tillader sig at sige, at jeg er doven. Og han kan godt lide at være doven, og nogle gange så siger han også, jeg drejer mig om i sengen, det er en handling. Det er fantastisk. Man har lavet noget i dag. Han har vendt sig om i sengen. Det må være hårdt og varmt at ligge det her i til, eller han tager sig en drinks, det er en handling. Altså, jeg har været aktiv. Hvorimod, hvis vi kigger på, hvad vi andre skal præstere her i den vestlige verden, så er der hele tiden et eller andet, vi skal måle os i forhold til hinanden. Det gør han ikke. Og det kan være ret sundt, også for andre at lære det, at vi ikke sådan skal måle os og lave benchmark, som det hedder sådan et økonomisk sprog, men hele tiden det der sammenligning. Et eller andet sted, dem der vil sammenligne sig, det er jo folk, som er ret uambitiøse, og der kommer være nummer 2 på. Hvorfor sammenligne det? Hvorfor ikke have mod til ligesom at prøve noget? Det var også det, der er så berømt i hans stik med Fausto Coppi. Fausto Coppi kørte tit alene eller noget i den stil. Han var alene. Han havde mod til at være dristig, til at prøve noget. Komme ud på de der store togter. Men det er det samme, han hiver ind i sin kunst også. Og prøve noget. Lad os sætte nogle mennesker i et rum og se, hvad de gør. Nu begynder den ene at trippe med foden. Nu begynder den ene at spise. De spiser på en sjov måde. Nu danser de. Nu kigger de på hinanden. Men han venter og ser, hvad der sker. Han har meget med sådan, nu rammer jeg noget ind. Og så prøver jeg at koncentrere. Det kan selvfølgelig være en hjælp, når vi prøver at ramme noget ind, for at se, hvad rummer livet lige nu og her.
Men fordi der er så mange ting i det, så prøv ligesom at ramme det ind, som er hans, hvad kan man sige, hans metode til det. Sige et par ting af det, hvis man skulle prøve at bruge lidt på ham selv. Den der famøse sag, der var omkring kokkens datter, hvor han skrev, at det er min ret. Jeg tager hende, det er min ret, eller jeg tager hende som min ret, eller jeg tager hende som min ret. Der spiller han jo på flere ting. En ting er, når vi læser ordet ret, så tænker de fleste juridisk. Det er typisk dansk. Vi er så et rettighedssamfund. Vi har rettigheder til det ene og til det andet, og glemmer lidt, at vi også har pligter til det ene og det andet. Men det er det. Vi taler også, selvfølgelig også om, det er kokkens datter, og en ret. Dagens ret. Tænk på det begær, der er forbundet med egentlig at være forelsket. Mange af os har sikkert gerne været så lidenskabeligt påvirket, nærmest har lyst til at spise vores partner. Hvis vi ikke har det, så måske har vi lyst til at tage en bid af vores børn eller børnebørn. Børn har i hvert fald en vis alder, hvor de er ret søde, og de dufter godt og er bløde, hvor man nærmest har lyst til at sætte tænderne i dem. Og det er jo ikke noget, man har ret til at gøre det, men der bliver også spillet lidt på det. Det er en ting. Men det man kan sige, når vi så kigger på sådan en sag, der er de fleste af os, der bevæger vi os ind i et holdningsregime og et meningsregime. Vi har den første, mand, kvinde. Allerede der har vi et magtforhold. Venten vi ved det eller ej, og selv i Danmark er der ikke ligestilling. Vi har stadigvæk en mandlig dominans. Så på den måde, der følger der et større ansvar for manden. De må ligesom formidle det ansvar, det magtrolle, de har. Det er typisk været, det ideal, vi har i mennesket, det er en hvid, heteroseksuel mand, som hedder Jesus, var 23 år gammel. Det er idealet for alle mennesker. Når vi bliver over 33, går det ned ad bakke. Og han skal helst være heteroseksuel, og selvom han kom et sted fra, hvor han ville være brun, så er han alligevel kaukatisk i kød, og så videre. Så vi har det der ideal, som de færreste af os kan leve op til, eller for meget kort tid kan leve op til, fordi så bliver vi enten ældre, eller vi ikke gamle nok. Men det virker. Så vi har manden og kvinden. Men så endnu værre. Der har vi også selvfølgelig en ung kvinde, og en gammel mand. Det vil ikke være politisk korrekt at sige, men en ældre mand. Men her der bruger vi et gammelt, fordi det skal også tillægges noget negativt. Det gamle svin, det gamle gris. Der er det sjovt at tænke på, den måde vi beskriver mænd og kvinder i den her sammenhæng, det er, hvis Madonna, den amerikanske sanger, hvad hun 56, hvis hun nu var sammen med en 17-årig dreng, så vil vi nok beskrive den 17-årige dreng som en heldig. Han fik så nok en god oplevelse sammen med Madonna. Hun må være erfaren, og hun er stadigvæk seksuelt attraktiv osv. Selv aldersforskellen er stor. Men her, der taler vi om en puma. Ældre kvinder sammen med yngre mænd, de er pumaer. Mens ældre mænd, der er sammen med yngre kvinder, de er grise. Og puma er generelt lidt mere attraktivt dyr end en gris. Man kan være en gammel puma, man kan være en gammel gris. Ja, åbenbart en gammel gris. Men det her er det med alderen. Ung, gammel. Derudover har vi så noget, der er endnu værre end bare det med alderen. Hun var sort, og han er hvid. Hun er fra Haiti, og han er fra Danmark. Her har vi igen et magtforhold af format. Det betyder, at vi allerede her prøver nogle holdninger, nogle meninger ind, og nærmest kun kan antage, at der må være et eller andet mærkværdigt i det her, fordi hvordan kan en ung pige falde for en mand, hvis det ikke lige var, fordi han var hvid, hvis det ikke lige var, fordi han sikkert også havde penge. Der har vi en anden en, rig, fattig. Så vi har alle de her dikotomier, vi orienterer os for, og har meninger i forhold til, og holdninger i forhold til. Og den her sag var selvfølgelig interessant, nok ikke for let, som var dukke nakke et stykke tid, før han ligesom fik et comeback, og rent faktisk blev meget mere kendt efter den her sag, end han var før. Hans bøger har aldrig solgt så meget, som de gjorde der. Før der kunne du købe hans digtsamling i et antikvariat til en 5'er, der havde købt nogle af mine de gamle, og så lige pludselig efter han havde lavet den der sag der, og jeg manglede en af de gamle digtsamlinger, der kostede den, jeg tror det var 800 kroner, jeg så en eller anden sportsdel til 800 kroner, på grund af denne her lille famøse sag, som i hvert fald stjal en stor del af opmærksomheden omkring, og selvfølgelig bogen rummer også meget andet. Men det der er interessant er netop det der med dikotomierne, sort, hvid, rig, fattig, ung, gammel osv. Og der lever vi meget i sådan et holdningsregime i den vestlige verden, fordi vi har meget med fornuften. Det er fornuftigt at gøre det. Det kan være relateret til noget prestige, status eksempelvis. Vi har de rigtige holdninger, de rigtige meninger osv. Og det kan i værste tilfælde selvfølgelig stå i vejen for at have blik for noget andet. Det kan sagtens være, og let beskriver det også selv, som om det er sådan et mærkeligt relation, fordi han vil også gerne hjælpe hende. Han spiller jo også selv på det sorte og hvide og magtforholdet i det. Det finder han erotisk stimulerende. Men der er de færreste, som kigger på, at det muligvis kunne være tale om kærlighed. Kunne de mennesker rent faktisk elske hinanden?
være forelsket i hinanden for et kort øjeblik, på år, eller hvor lang tid deres forhold står på. Det spørgsmål stiller vi sjældent i den her sammenhæng. Der tænker vi bare på forskellen, den sorte og den hvide, den unge og den gamle, den rige og den fattige. Der er simpelthen for mange faktorer her, som gør, at det virker ubehageligt, varmelt osv., så vi skubber det til side. Og det er der, hvor fordomme og holdninger kan hæmme vores pligt ind i til os og spørge ind til, hvad der kan være, om der kunne være noget andet. Dermed ikke ensbetydende med, at vi så ikke må synes, at det er mærkeligt eller uattraktivt eller en anden. Vi kan godt fælde vores egen personlige dom, men vi gør så noget andet, end han gør. Og det kan selvfølgelig være svært, fordi vi nærmest er opdraget til at fælde domme. Vi ser noget, og så siger vi, det bryder mig ikke så om. Vi spiser noget, det bryder mig ikke så om det der. Så vi er hele tiden tilbage enten i fortiden, hvor vi har prøvet det før, eller vi har hørt masser af eksempler på, hvordan piger, ofte fra andre lande, ofte ulande, tredje verdens lande, er blevet udnyttet af hvide, og derfor så antager vi, det er den samme historie, der gentager sig igen og igen. Og den unge og den gamle osv. Og det, han prøver, det er jo selvfølgelig at prøve at se med alt, med de der friske øjne, at lægge dommene til side. Det interesserer ham ikke. Derfor kan det godt være, at han bevidst har valgt det her, selvom man siger, at han ikke har været opmærksom på, at det kunne blive opsnappet som værende provokerende osv. Rent faktisk tror jeg ikke, at han var klar over det, fordi han har også en vis naivitet i Jørgen Leth. At han ikke er rigtig opmærksom omkring nogle af de diskurser eller samtaler, som sker i Danmark, hvor netop sådan en ting der, hvis han havde haft en eller anden kommunikationsrådgiver, så havde han sikkert sagt, det er nok ikke lige det, du skal gøre, heller være opmærksom på det. Men det har ikke været til stede i denne her. Men det kunne være et eksempel, hvor man kan se, der gør vi det, som han ikke gør. Men det er også meget svært ikke at gøre det. Og specielt hvis vi trækker det her eksempel ind, som selvfølgelig er meget stærkt, det er meget karikeret, men det er også en meget karikeret situation. Taler med en mand, der har et forhold med en, der er 30 år yngre, eller noget af den stil, ikke? Og han er sort og hvid, og så videre, så videre. Så det kan simpelthen ikke blive mere arketypen på et eksempel, hvor det er meget svært ikke at have en holdning til det, en mening til det, gå ud og dømme. Men han råder sig til at prøve at lade være, og ligesom trække tilbage og se, okay, hvad er der så? Netop for ikke at låse vores, vores åbenhed, låse vores mentalitet, for at have den der nysgerrighed. Og der er det en ting ved Leth, som kan være interessant i den anden sammenhæng, sådan mere generelt, det er jo, at netop i og med, at han er så meget opmærksom til stede, tænk igen på live-kommentatoren, sportsmæssigt osv., så praktiserer han jo også noget, som sådan er meget op i vælten nu, hvor man kalder det buddhisme, spiritualitet, mindfulness osv. Det har Leth jo praktiseret 50 år før, at der var et par konsulenter, der synes, at nu skal vi trække det her ind i den vestlige verden også osv. Det er jo det, han gør. Han har selv også gjort opmærksom på det flere gange, at når han går i gang med noget, så er det den der renhed, umiddelbarhed. Jeg er til stede nu og her, så ser vi, hvad der sker. Og det er det. Og så rækker han det videre. Og det er en erkendelse, som kan være interessant, også hvis man driver den over i en mere filosofisk sammenhæng. Det er, at ofte, når vi har det der med at dømme, så er vi jo til stede, som jeg sagde før, ofte i fortiden eller i fremtiden, eller vi hænger i normer, idealer osv. Vi har en idé om, at verden er noget fast og ordnet. Det er sådan, det skal være. Sådan bør det være. Og der kan vi ikke undgå at blive ekstremt skuffet. Fordi verden forandrer os. Vi forandrer os også. Vi har sikkert også en idé om, når vi kigger os i spejlet om morgenen, altså burde vi se lidt yngre ud, end vi er, eller have lidt fastere maveskin, end vi har, osv. osv. Men vores krop forandrer os. Og nogle gange forandrer vores krop os hurtigere, end vores sind gør. Det vil sige, rent bevidst, der føler vi os unge og friske, men når vi kigger os i spejlet og ser kroppen, så kan vi se, at den følger ikke helt med sindet. Kroppen er et andet sted, osv. Det er den samme fascination, man også kan se hos Leth, når han beskriver sin krop. Den hænger, den dasker, og den er slatten, osv. Han melder klart ud, hvad han ser, men det er meget frisk sind, der gør det. Han beskriver det meget frisk. Som om det er ret sjovt, selvom det også er lidt tragisk og lidt ærgerligt, at det hænger, som det gør, men sådan er det nu engang. Men igen, tingene forandrer sig. Men hvis man fastholder en position, så er det klart, så kan man ofte opnå smerter og lidelser i sit liv, fordi man så holder fast i en identitet, man holder fast i noget, som værende, det her det er normen, sådan skal det være. Og hvis man så kigger ordentligt efter, så vil man også bemærke, at tingene ændrer sig, at det ikke er sådan. Men hvis nu allerede for begyndelsen af, som han siger med det her citat, jeg havde fra det legende menneske, vi leger, at alt er muligt, og intet er givet. Det vil sige, jamen, snart til TV også det metafysisk, som jeg siger, at verden er foranderlig. Han taler også nogle gange selv om kaos, han skaber orden, men han skaber midlertidig orden.
Der er ikke noget guddommeligt, det han laver. Han er bare en digter. Skal vi heller ikke gøre let til andet, end han er. Men han er interessant digter, fordi han vedholdende prøver at praktisere, og det er den samme ting, han praktiserer, uanset hvad det er, han beskæftiger sig med. Om det er bordtennis, han skriver om cykelsport, han skriver om det er de der famøse solnedgange, de haitianske kvinder. Man kan også godt se, hvis man nu vidste noget om let, så kunne man godt se, at den der sætning, der står i den der uperfekte menneske, den kunne du have læst i digtsamlinger 5-6 år tidligere, i mere ekstreme former, som virkelig kunne støde for. Men det er klart, at læse digte på det tidspunkt var ikke så populært. Der skulle vi lige have fat i en dansk palæstinenser, som kunne gøre det rigtig populært at læse digte igen. Men hvis du nu havde læst det, så kunne man måske have blevet stødt allerede dengang og tænkt, det var da en mærkelig måde at skrive om kvinder på, og han skriver også, at de er sorte, og så videre. Han virkelig betoner forskellen, så det nærmest virker så upolitisk korrekt, så det halve kunne være nok. Det er meget simpelt. Altså der er ikke noget sådan odiøst i sådan en stor forkromet etik at sige, det var da nok svært. Men det kan være svært at være til stede uden at dømme. Og virkelig prøve at være til stede, virkelig prøve at folde det ud. Og det vil sige, den måde han folder det ud på, det er at bruge hans sanser, bruge hans følelser, hvordan kroppen bliver påvirket. Men netop ikke gå op i det, hvad kan man sige, det rationelle, fornuften, tanken osv. Fordi hvis han gør det, så bevæger han sig væk fra øjeblikket. Så er han allerede ude, hvor vi reflekterer. Og det er også det, når vi siger, når vi rationaliserer, så er det jo altid en efterrationalisering. Vi kan aldrig rationalisere lige nu her. Vi træder vi altid ud af det øjeblik, og det er det let prøver på ikke at gøre. Det er netop at prøve at blive i det her forbandede øjeblik, som hele tiden bliver nyt nu. Hele tiden at være der og være til stede, og så med en skarp kuglepen indtil han ikke kan mere, og så er det, han siger, så er der bare blankt papir. Og det er sådan, slutter han faktisk mange af sine digte. Nu er der blankt papir, eller nu har jeg ikke mere at sige.